Jeg hedder Eva, og jeg kommer fra Social Selling Company. Vi får tit spørgsmålet, hvad er LinkedIns Social Selling Index? Og kort fortalt, så er det LinkedIns måde at fortælle dig på, hvor aktiv du er i brugen af LinkedIn. Det er tal mellem 0 og 100, og hvis det er på 0 eller deromkring, så er det ikke så godt. Så skal du øh, i hvert fald se at komme lidt i omdrejninger. Ligger det derimod i den anden ende, tæt på 100, så gør du det rigtig, rigtig godt. Det er ikke helt muligt at nå op på de 100, men vi kan nå meget tæt derpå. Som sagt, så er det et tal mellem 0 og 100, og det bliver målt på fire forskellige søjler, og hver søjle kan være mellem 0 og 25. Den første søjle, som LinkedIn går ind og kigger på, det er, hvor god er din profil opdateret, hvor meget er den udfyldt med headline og summary, hvad har du putter på billeder og media osv., Nummer to søjle, den er et udtryk for, hvor god du er til at bruge søgeværktøjerne, som er i LinkedIn. Den tredje søjle er lidt mere omkring, hvor aktiv og engagerende du er. Bruger du LinkedIn dagligt? Kommenterer du på ting? Deler du ting? Skriver du blogs? Og så videre. Og den sidste og den fjerde søjle, den går så ind og ser på, hvor stort er dit netværk. Og også meget gerne, at det er fyldt med business decision makers. Det er i hvert fald det, som LinkedIn anbefaler. Så der var ligesom de her fire søjler, øh, tal mellem 0 og øh, 100. Hvis du gerne vil vide, hvad dit LinkedIn øh, Social Selling Index er, så kan du gå på wwwlinkedincom sales ssi og du får lige linket her. Øh, et rigtig godt tal at ligge på er mellem øh, 70 og 75, så er du aktiv, du bruger LinkedIn hver dag, øh, og du er også engageret og engagerende i dit netværk. Jeg har også skrevet et blogindlæg, som tager 3-4 minutter at læse, hvis, det gerne, øh, hvis du gerne vil høre lidt mere om, eller læse lidt mere om, hvad de forskellige øh, hvad hedder det, søjler de betyder, og også lidt mere omkring øh, baggrund for LinkedIn's øh, social selling index. Og du finder linket her. Så vil jeg som set bare ønske dig rigtig god øh, fornøjelse med at arbejde med LinkedIn, og øh, tjek dit LinkedIn øh, social selling index øh, en gang om ugen, så du sørger for, at du holder dig selv aktiv. Rigtig god fornøjelse.